Her er Erik. Han har ingen licens og må derfor ikke sende. Men Erik kunne godt tænke sig at sende på HF, men det må han ikke. Her er Arne. Han har A-certifikat, og desuden er han ansvarshavende for Radioklubbens licens. Radioklubben har A-certifikat med kaldesignalet OZ1CPH. En dag besøger Erik Radioklubben. Her må Erik godt køre radio, når blot Arne, som er ansvarshavende, overvåger ham. Overvågningen skal sikre, at Erik overholder reglerne for A-certifikat. Erik må altså køre radio, som om han havde et A-certifikat, så længe han overvåges af den person, som er ansvarshavende i Radioklubben. Her er Dennis. Han har bestået ikke-teknisk prøve, og han har D-certifikat. Dennis kunne godt tænke sig at sende på HF, men det tillader hans certifikat ikke. Her er Børge. Han har bestået både den ikke-tekniske prøve og begrænset teknisk prøve. Børge har B-certifikat, og han kører ofte radio på HF-båndene. En dag besøger Dennis Børge i Børges hjem. Her må Dennis godt køre radio på HF, når blot Børge overvåger ham. Overvågningen skal sikre, at Dennis overholder reglerne for B-certifikat. Dennis må altså køre radio, som om han selv havde et B-certifikat, så længe han overvåges af en person, som har dette certifikat. Hvis nu Børge havde et A-certifikat, så måtte Dennis køre radio under overvågning, som om han selv havde et A-certifikat.